Hej, det her er vores projekt af A Class Divided, og det er Jens, Saman, Tanja og Laura. Og jeg vil gerne fortælle om The Class Divided. Det er en film, der først havde premiere i 1985, men nogle af optagelserne blev taget i 60'erne. Kort fortalt er det en film, der omhandler en 3. klasse, der bliver splittet i to, fordi Jane, som er deres klasselærer, som gerne vil give dem hun vil gerne fortælle omkring racisme, og det gør hun så efter Martin Luther Kings død. Hun afbrød forsøget i en 3. klasse, som jeg nævnte, og forsøget gik ud på, at eleverne skulle lære omkring emnet racisme. Det der senere viste sig at være en meget effektiv metode, på grund af, at eleverne har så taget ved lære af det, og efter 15 år har de så taget en genforenelse, hvor de så ser filmen igen. Nu vil jeg gerne tale om det retoriske pentagon. Emnet i A Class Divided er diskrimination, og senderen forfatteren det er William Peters, Jane Elliot, som er læreren, og Charlie Coop. Modtageren læseren, den er til alle, og formålet med det er, at den skal bringe et budskab ud om at stoppe racisme og forskelsbehandling. Sproget, gammeldags amerikansk, formelt sprog, der blev snakket med respekt til hinanden og intet slang. Forhold. Det er den første dokumentar, første dokumentar, det var i 70'erne, 1970, og den anden dokumentar var i 1985. Jane Elliot var en forhenværende amerikansk skolelærer. Hun er antiracistisk og hun er også en antiracistisk forkæmper. Hun opfandt den berømte Blue-eyed, Brown-eyed øvelse, som blev udført med en 3. klasse i 1960'erne, og senere blev baggrund for hendes undervisning i forskelsbehandling. Dagene op til eksperimentet, som blev udført af Jane Elliot, var Martin Luther King død. Han blev skudt, og det var også en af grundene til, at hun udførte det her eksperiment. Men det, som der var vigtigt, som der er vigtigt omkring at fortælle omkring samfundsstrukturen, det er også, at på det tidspunkt var det meget almindeligt accepteret at være racistisk, og det var også en form for institutionaliseret racisme. Ikke nødvendigvis i form af lovgivning, fordi den var en vigtig reform af rettighederne for de sorte i Amerika, var allerede udført i 1964, men det var meget accepteret alligevel for menneskene at være racistiske i Amerika. Så er der gruppepsykologi. Begreberne fremmed- og egengrupper, konformitet, gruppetænkning samt gruppepolarisering. Fremmedgrupper er dem, vi ikke selv bestemmer, vi vil være i, og er sat sammen med mennesker, man ikke kender. Egengrupper er de grupper, vi selv vælger og kender de mennesker, der er i gruppen. Konformitet er, når det enkelte individ giver efter for et gruppepres og indretter sig så efter de sociale normer og fællestræk, der er i gruppen for at passe ind. Gruppetænkning er det pres, der er i en gruppe, der gør, at alle når til den samme beslutning, uden at have evalueret sagen godt nok. I gruppepolarisering sætter man en gruppe mennesker sammen med den samme holdning omkring et emne, og så skulle man umiddelbart tro, at de vil finde den samme holdning. Men de ændrer faktisk holdning og bliver stærkere og bakker stærkere op omkring deres egen mening. Autoritetsmisbrug. Autoritetsmisbrug i filmen er Jane Elliot, der misbruger sin position som læreren, ved at fortælle børnene løgne og manipulere dem til at gøre, som hun vil have. Og fordi børnene ikke ser kritisk på det, hun siger, tror de på hendes ord og gør præcis, som hun vil have. Ja, så er der også det, at i dokumentaren er der også lidt racisme indover. Det kan man også føre ind under tema. Og det kan vi se på, fordi at netop det, at Jane går ind og opdeler klassen i to. Der er den blåøjede gruppe og den brunøjede gruppe. Og så er det, at hun gør, at hun sætter nogle etiketter på hver af eleverne, på hver af grupperne. Så den blåøjede gruppe får henholdsvis etiketterne med god og klog, og den brunøjede med dum og i hvert fald ikke særlig god som den blåøjede gruppe. Og det er jo racistisk at dele dem op sådan på baggrund af karakteristisk træk.
Så racisme, det spiller også lidt ind i den her dokumentar. Og nu hvor vi er ved at lakke mod enden, så kunne vi godt tænke os at sammenligne Jane Elliots eksperiment med Sherif-eksperimentet. Sherif-eksperimentet gik ud på, at man samlede de her 22 unge drenge, som alle var i 11-12 års alderen. Man samlede dem på en sommerlejr, og drengene havde ikke noget kendskab til hinanden i forvejen. Så skete der så det, at de blev delt op i 2 hold, med 11 på hvert hold. Ja, det var god mening. Så fik de besked på, at de skulle deltage i adskillige aktiviteter og konkurrencer undervejs i den her sommercamp. Og så ville der være en belønning efter endt konkurrence til det hold, som så havde vundet. Og det, der sker her i den her opdeling, det er, at egen- og fremmedgrupper, de opstår. Fordi at man netop føler sig hjemme i den gruppe, man tilhører. Og så skaber man det, der hedder vi og os. Og så, når det er, at så vil man selvfølgelig føle had og have forvrængede opfattelser af den gruppe, som ikke er ens egen, altså fremmedgruppen. Og så til sidst i eksperimentet, så splitter man så de 2 grupper ad. Og det bliver man nødt til at gøre, fordi at det gik helt rabundus med grupperne. Der skete det, at de levede så godt ind i det, at man begyndte at lave hærværk mod de andres hytter. Og brænde flag af, som jeg også kan se det der på billedet, og det gik bare helt galt. Så man splittede dem ad og fortalte dem, at de skulle samarbejde. Det gjorde de så, og det fungerede. Og vi kan drage paralleller til Elliots forsøg. Det er nøjagtigt den samme kontekst med egen- og fremmedgrupper, som der bliver skabt ved at dele børn, ved at dele klassen op i henholdsvis den blå side og den brune side efter øjenfarverne. Så man kan godt drage paralleller til det. Og så vil vi gerne nævne vores konklusion. Vores konklusion er, at det er et godt eksperiment, og det var jo succesfuldt udført. Men som de børn sagde, da de mødte til en genforening et årti senere, der blev der jo sagt fra nogle af børnenes side, at det var ikke sjovt at blive udsat for den behandling, som det var, men de lærte jo noget af det. Og så længe de ikke har taget skade af det socialt i fremtiden, så er der jo ikke sket noget ved det. Men ellers så har det været et godt forsøg, og det har været sjovt at arbejde med det. Det har været meget lærerigt. Og det var så det.